Jeg har lavet mad. Det er nok blevet koldt nu, men jeg skal ikke lige varme det til dig. Nej, tak. Jeg er ikke sulten. Jamen skat, du bliver... Jamen, jeg har fået noget mad. Jeg har stået og lavet mad til dig nu. Du trænger til Norge og spise. Ja, men måske senere. Hej skat, har du travlt? Ja. Siger jeg helt frisk. Så trænger du til at få slappet lidt af. Nej. Skal jeg ikke finde en film til os? En film? En film, og så kan du slippe lidt væk fra arbejdet. Du trænger til at slappe af. Ja, okay. Du har haft et par travle dage. Ja. Det er fint. Du har heller ikke fået noget at spise. Nej, lige så ikke. Du må ikke have altså. Ja, det er Dan Strøm. Det er Erik. Okay. Det var ikke så godt. Nu i aften. Okay, ja. Hvor er det, du bor henne? Fasanvej. Hvad nummer er det her? Lige et øjeblik. Ja, vil du være? Jeg tager lige den her også. Okay. Ja, så er jeg igen. Hvad sagde du? Fasanvej, hvad er nummeret? Det er 24. Ja, okay. Ja, det må vi lige kigge på. Jamen, det kan vi ikke have. Nej, okay. Jamen, vi ses. Det er godt. Ja, hej hej. Erik, er du vågnet? Du skal bare... Hvad laver jeg her? Du er på hospitalet. Så tager vi lige her. Kommer lige en lille klem. Thank you.
Jeg henter lige over alene. Ikke? Så hvis du bare bliver liggende her og slapper helt af. Mm. Godmorgen, Erik. Mia kom og sagde, du har vågnet. Det er dejligt at se, og velkommen tilbage. Tak. Hvad laver jeg her? Ja, det var desværre noget af et hjertetilfælde, du fik der. Det var lidt af en udfordring at få dig stabiliseret. Jo, du bliver desværre nok nødt til at blive i sengen et godt stykke tid endnu. Dit hjerte har lige nu brug for at komme sig, og det kan det kun ved, at du bliver liggende. Kan jeg ikke låne en telefon, fordi jeg har et par kunder, som jeg skal lige aflyse nogle et par aftaler, jeg har? Erik, ja. Jeg tror ikke, du forstår alvoren. Vi kan holde dit hjerte i gang i et stykke tid endnu. Men faktum er, at dit hjerte bliver svagere og svagere hele tiden. Vi håber på, at dit hjerte kan holde i en måned endnu. Men derefter så ved vi ikke, hvad der kommer til at ske. Så derfor er det meget vigtigt, at du slipper dit arbejde, så du ikke stresser dig selv. Desuden har du ligget i koma i over en måned nu, så kunderne skal nok have fundet ud af noget. Har jeg ligget i en måned? Ja. Ja. Din kone har været her ved din side de første mange dage, men vi blev simpelthen nødt til at sende hende hjem, for at give både dig og hende ro. Ja, hun kunne heller ikke blive ved med at vente på dig. Kan du ikke ringe til hende og sige, at hun skal komme? Ikke nu desværre. Dit hjerte har brug for ro. Din kone havde forresten din arbejdsjakke med. Hun sagde, at den betød meget for dig. Kan du ikke bare komme lidt? Nej, desværre jeg ikke. Men hvis du hviler dig, kan du nok komme i morgen. Ja, du må gerne låne telefonen og ringe til hende og sige, at du er vågnet. Det skal du nok blive glad for at høre. Skal jeg sende sygeplejersen ind og lige om lidt? Thank you.
og jeg savner dig. Jeg troede slet ikke, jeg ville få dig at se igen. Jeg troede slet ikke, du måtte forlade hospitalet. Men det skal du ikke spekulere på. Jeg er helt okay. Så skal vi ikke gå indenfor? Savne dig. Kom hjem. Tak skal du have. Er det noget, du trænger til? Skal jeg ikke lave noget? Nej, tak. Siger du til nogen? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, I skal invitere noget familie over. Ja, selvfølgelig. Jamen, så lad mig lige give huset en gang. Nej, det skal du ikke. Nej, de skal komme nu. Okay. Jeg ringer til dem. Ja. Velkommen. Ja, tak. Hej, Erik. Hej. Hvor er det godt at se dig. Vi har været så bekymret for dig jo. Ja, altså... Jamen, det går. Det går lige. Okay. Ja, du ser stadig lidt bleg ud, men det har vel også været en ordentlig omgang? Ja, det har det. Det har det der. Ja. Men kom ind, for der kommer et par stykker mere, så... Jamen, det lyder godt. Så kom ind for. Jo, tak. Min far havde det næsten på samme måde. Og meget fornuftigt, at Erik ikke drikker rødvin her i dag. Ja, det er jo første dag, han er hjemme, så vi må lige tage den med ro. Ja, lige præcis. Det er klart. Ja. Erik, hvordan har du det? Det må have været en frygtelig oplevelse. Ja. Jeg har det egentlig meget godt. Ja. Jeg er bare glad for at se familien. Ja, vi er rigtig glade for, at du er hjemme igen. Præcis. Det kommer ind igen. Jeg er også glad for at se jer. Hvad så nu? Jamen, ja. Jeg tager en dag i gang. Ja, der er heller ikke meget andet at gøre. Nej. Så... Har du det okay? Ja. Jeg skal lige på toilettet. Det er ordentligt. Undskyld mig et øjeblik. Ja, hvad skal der?